Her kan du se, hvordan du laver en korrekt indholdsfortegnelse i Word. Du tager dine overskrifter og markerer, så går du her på typografi. Så vælger du en overskrift, som I kan se, så er der flere forskellige at vælge mellem. Der er i hvert fald 2 her. Jeg tager bare den første. Markerer jeg alle mine overskrifter her, for de er sidestillet. Og den sidste. Således. Så går man op i dokumentelementer heroppe. Man går op i toppen af sit dokument, fordi det der indholdsfortegnelsen hører hjemme. Kommer man op og siger indsæt indholdsfortegnelse heroppe. Her er der forskellige man kan vælge imellem. Jeg tager bare den første her. Og så er der indsat en indholdsfortegnelse. Hver gang der er sideskift, så skal man huske at opdatere. Det vil sige, at når litteraturlisten for eksempel rykker en side ned, så går man herop og trykker opdater tabel, siger OK, og så kan I se, nu ligger litteraturlisten på side 2. Så simpelt.